Oh mein Gott, ein klammer, intelligent Quiz-YouTuber! Ja, Pam! Immer nun so eine Kuwanderrunde in deinem Kopf. Oh Gott, da pisst du ohne Hehle! Oh komm, das war einfach hell, ja, wir pissen uns da! So, sorry, Sylpi, nu skal jeg nok tage den for dig. Åh, hvor er jeg glad for, at jeg har sådan en stærk dreng som dig. Åh, de muller der. Og husk nu bare, du skal bare sige hej sammen og velkommen til kendte YouTuber med Lord the Christian. Kan du gøre det? Ja, det, okay. Det tror jeg godt, jeg kan. Okay. Hej sammen. Nej! Undskyld! Du skal jo sige det med en mandestemme. Ja. Okay, vi prøver igen, okay? Ja, okay. Okay, jeg kan godt. Hej! Jeg kan ikke. Det her, det er noget, der vil noget. Prøv lige at se de kasser der. Hende kunne jeg godt knip. Nu er det vist blevet tid til en spiller. Holy shit! Hvor fuck er min pik? Hvor fuck er min pik? Jeg kan ikke tage for mig selv. Vent lige. Vil det sige, at jeg hele tiden har... Oh shit! Hvad er det? Sådan en nabo. Skal jeg låne en kop? Nå, du er efter sukker, hva'? Jeg kan give dig mere end sukker. Jeg vil flække røghunden på dig, min dreng. Det kommer efter koppen. Det der, det er ikke ham. Det er faktisk mig, der er inde i ham. Jeg henter din kop. Det var alt for denne video, drenge og Per. Jeg håber virkelig... Du spyttede over det. Jeg håber virkelig, at den gav jer godt grin. Det kan I vise. Det kan I vise ved at give videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitter. Der vil I også kunne finde et link til Emmas kanal og Jakob, som også har været med. Jakob, han er allerede taget hjem. Altså, han blev jordet ud af lejligheden af Emma. Det er bare sådan, når man møder op her, så er det bare sådan, hej, velkommen, hvornår skal du hjem? Er det ikke rigtigt? Nej. Nej. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen på onsdag. Nå, du er efter sukker, hva'? Jeg kan give dig mere end så. Jeg vil flække røvhul på dig, min dreng. Hvorfor sagde han ikke noget? Det var sådan, hvad sker der? Det er faktisk mig, der er inde i ham. Jeg henter din kop. That was pretty good! What do you think?